Hej alle sammen, og velkommen til den her hest- og rytter-haul. Ja, vi skal kigge på alle de poser, jeg har købt. Eller alle de poser, jeg har selvfølgelig ikke kun købt poser, men alle de ting, jeg har købt, som er i de poser, som jeg har lagt et billede op af på min Facebook-side. Og I kan lige se dem her om lidt. Men ja, jeg har været i Herning til hest- og ryttermesse, og så har vi så også en til gallashowet i fredags. Og ja, det er så søndag i dag. Men der var jeg så inden om fredagen. Og jeg fik vist købt lidt mange ting. Men ja, jeg havde brug for meget af det. Og så ja, jeg er ret god til at forkæle mine heste, tror jeg. Men jeg håber, at de bliver glade for tingene. Men lad os se på, hvad jeg har købt. Eller lad os se på, hvor mange poser jeg har købt. Så det her, det er alt, hvad jeg har købt på hest og rytter. Der er sådan... Ja, hvor mange poser er der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 poser. Så lad os begynde at kigge på, hvad der er inde i poserne. Godt, lad os åbne poserne og kigge, hvad der er nede i. Vi kan starte med denne her. Så, jeg har købt... Det er egentlig noget, jeg ikke rigtig skulle have sådan på min liste. Jeg havde en lille liste, så jeg kom til at købe alt muligt, jeg ikke skulle have. Men jeg har købt sådan en Cordeo. En rigtig en. I sådan noget hvid og noget brun og noget sandfarve. Jeg synes, den er ret flot. Men ja, jeg skulle egentlig ikke have den. Men jeg har ikke nogen rigtig Cordeo til lejers. Og så jeg den, og så kunne jeg simpelthen ikke lade være med at købe den, fordi at jeg synes, det er vildt sjovt at ride i Cordeo. Og det synes lejers også. Han er virkelig glad for det. Så jeg tænkte, at den her, den skulle han have. Jeg glæder mig til at prøve den. Så det var den første ting, jeg har købt. Så lad os kigge i den her pose. Så der var et ret godt tilbud. Det er der altid. Men jeg har købt en masse strømper. Så jeg har købt de her, som er sådan nogle sorte nogle med noget rødt og hvidt. Jeg synes, de er ret flotte. De er bare sådan lidt tynde i det, så nogle meget almindelige ridestrømper. Så jeg har købt de samme slags, bare i sådan grå og blå. Og så har jeg også købt nogle i sådan en sandfarvet og blå og sort. Og det er også nogle sådan lidt tynde ridestrømper, almindelige ridestrømper. Og så har jeg købt de her, som er nogle lidt tyndere strømper, som virker lækre. Bare sådan nogle blå nogle og så jumping på med nogle sten. Og så har jeg købt de her, som der er sådan en polohest på, og så ser de bare sådan her ud. De hedder Coolmax, og man kan godt mærke på dem, at de sådan er ret lækre og lidt varme i det. Og dem har jeg købt 2 af. Så har jeg nemlig også købt dem i sådan en grå og hvid farve. Og de andre, de er så sådan en rød farve. Så jeg har købt 6 af dem. Og det var fordi man kunne få 3 for 75, og så tænkte jeg, ridestrømper kan man altid bruge, og de så egentlig ret lækre ud, og så købte jeg lidt forskelligt, så jeg altid har nogle ridestrømper. Nå, hvad skal vi så se? Ja, så har jeg købt den her spand med sorte silikonelastikker, fordi jeg har ikke flere tilbage. Og jeg elsker silikonelastikker, fordi de holder så godt. Man kan virkelig, jeg kan lige prøve at tage en ud. Man kan, jeg kan finde åbning. Nå, der. Man kan virkelig strække dem meget. Jeg skal finde ud. Så her er vi. Og man kan strække dem virkelig langt her, som I kan se, uden at de knækker. Der skal ret meget til. Nu kan jeg lige knække en for jeres skyld. Men man skal virkelig hive hårdt. Jeg kan faktisk ikke engang rigtig knække den. Sådan der. Så der skal rigtig meget til, for de knækker. Så dem er jeg rigtig glad for, fordi de holder virkelig godt sådan en helt stævnedag. Når jeg er ude af ride military for eksempel, så kan jeg godt, til nogle stævner kan jeg godt lide at have dem siddende hele stævnet igennem. Men ellers så plejer jeg at have dem siddende i dressur og spring. Så det kan godt være sådan en lang dag. Men hvis de også skal sidde til terrænet, så er det sådan en hel dag, hvor elastikkerne skal sidde. Og så kan de godt blive møre, men de her, de er virkelig gode. Så dem har jeg købt en spand af, og de kostede 60 kroner, tror jeg.
Og dem har jeg købt i Aarhus. Så. Men det er meget fedt med sådan en stor spand, for man får altid brugt dem alligevel. Og min Cordeo glemte jeg at fortælle, den kostede 120 kroner, så det var ikke engang særlig dyr. Og det var derfor, jeg ikke kunne lade med at købe den. Nå, det næste vi skal se er denne her. Og det er egentlig også en ting, jeg ikke rigtig skulle have. Det er jeg god til. Men jeg havde alligevel også lidt brug for en, og jeg kunne ikke lade være. Typisk mig. Men jeg har købt sådan en her striletaske fra Kinderup Hesteartikler. Og jeg synes, den er virkelig fed. Jeg elsker, at den sådan er sort og rød, fordi det ligesom er lidt mere dansk at have den røde. Men en rigtig fed taske. Den minder meget om den, jeg i forvejen har. Jeg har sådan en gammel slidt en, der er sådan grøn. Men ja, den er vist ved at have talt sine dage, så jeg har tænkt, at jeg kunne købe en ny. Men den her er rigtig fed. Og der er sådan en skulderstrop, og ellers så er der bare sådan nogle planke her til, så man kan holde der. Og nede i, der er masser af plads, så man kan se det der. Og her i, der kan man sætte sådan sit navn og sådan nogle ting, hvis man er bange for, at den bliver væk. Og så kan man have sådan en saks eller sådan noget liggende her i de her små lommer. Og så kan man åbne den her. Her, der kan man så have, der plejer jeg at have mine elastikker og i sådan en lille pose, for jeg kan ikke have hele den der spand med. Og så plejer jeg at have min syting, min nål og tråd og sådan noget liggende dernede i, fordi ellers så bliver det bare væk i det store rum. Udover det, så har den en masse sådan lommer her i siden. Alle mulige steder til alt muligt. Der plejer jeg at have sådan hårcreme og pensler til det og alle mulige ting. Og godbidder er den også god til her i. Og så har den et stort rum her også foran. Den er også god til godbidder og sådan noget. Men ja, den er rigtig fed. Jeg er rigtig glad for at have den med, også fordi den fylder ikke så meget, som Striels kasse gør. Så den er jeg glad for. Og den kostede 130 kroner, så det var heller ikke så slemt. Nå, det næste vi skal se, det må være denne her. Så, jeg har købt det her hvide underlag fra Kingslane. I kan se her, den har, jeg synes den er virkelig flot, den har sådan det her guld mærke her nede, hvor der står KL Kingslane. Og så har den så den her sorte kant, som jeg er helt vild med. Og så indeni, der er den sådan grå, som jeg ikke kan se, når den bliver så beskidt. Men den her har jeg købt til Maserati, fordi at han har ikke noget sådan vildt underlag, udover sådan et, jeg har med noget rødt på. Og det synes jeg ikke var så pænt, fordi nu har jeg et med flag på, det synes jeg er lidt flottere. Men det er legetøjsunderlag, jeg kan godt lide, de har været deres. Og så også fordi, at det er ikke. Maserati skal ikke have flag på. Det er lidt mærkeligt, når ikke han ligesom er på landsholdet og sådan noget. Så det er legetøjsunderlag. Det har han fået lov til at få. Det er kun hans. Så Maserati har fået et nyt af sit eget Kingslane. Og jeg er faktisk virkelig glad for prisen, fordi den koster normalt, tror jeg, det var 900 kroner. Og jeg har fået den til 300 kroner. Så det var et godt tilbud. Men det er jeg virkelig glad for. Jeg glæder mig til at ride med det til hans første dressurstævne, som vi skal til den 9. april, tror jeg der skal vi ride LD1 og LC1 i Hashøj, tror jeg. Så det glæder jeg mig til. Så skal han i hvert fald have det der på. Nå, det næste jeg har købt, det er noget til Lejers. Nu skal han også have noget igen. Jeg har købt, og jeg er vildt glad for den. Jeg har købt det her tæppe, sådan en lindetæppe, og det ligner ret meget Thermatex, men det er heldigvis ikke lige så dyrt, og jeg synes, at materialet og kvaliteten er helt fantastisk. Og det er fra Cartago, hvis jeg siger det rigtigt. Men i hvert fald, og jeg er så glad for, at jeg glæder mig til at ride med det. Det er virkelig lækkert og sådan blødt, og man kan mærke, hvor tykt det er og sådan noget. Nu er det godt nok ikke vinter så længe endnu, men så har jeg det til næste år. Men det er så fedt, og det er sådan en rigtig koksgrå, sådan mørkegrå farve. Og ja, det er virkelig lækkert. Og det kostede, skal jeg se her, det koster normalt 500 kroner. Men jeg har fået det til 400 kroner. Så det er faktisk ret billigt, når man tænker på, at nogle Thermatex, de koster sådan 900 kroner eller sådan noget. Så det her er en god, hvad kan man sige,
en god erstatning til Thermotix. Så, men det er jeg i hvert fald virkelig glad for. Jeg glæder mig så meget til at prøve det. Og det bliver så flot til lejrs. Nå, så har jeg også købt noget til mig selv igen. Udover strømper. Og hvis nogen af jer før har set min heste-rytter-haul fra sidste år, så købte jeg, det må I næsten kunne huske, så købte jeg nogle sådan sorte og brune robelhandsker, eller hvordan man siger det. Og jeg har været så glad for dem. Altså virkelig, jeg har brugt dem til hvert stævne, og de er så dejligt bløde, og man har så meget kontakt med tøjlen. Så nu har jeg også købt nogle i hvide. Og den glæder mig så meget til at bruge, fordi jeg har nogle i hvide nu, og de er bare så stramme, og hænderne de bliver bare sådan helt mast, og ja, så jeg glæder mig så meget til at have dem her på til stævne. Og jeg fik dem faktisk også rimelig billigt. Jeg gik rundt og kiggede sådan alle mulige steder, fordi at det var ret forskelligt, hvad prisen var. Men jeg fik dem her til 260 kroner, tror jeg. Så det var sådan rimelig billigt. Sidste år, der tror jeg gav nok en 300 kroner for det fra de andre. Så det har i hvert fald virkelig godt tilbud. Og ja, altså de er bare virkelig fede. Jeg kan prøve at tage dem på, så kan I se, hvor tæt de sidder på hænderne. Og selvom at de sidder tæt, så synes jeg virkelig, at de er bare bløde, og ja, jeg er virkelig glad for dem. Det er min yndlingshandske. Så de sidder virkelig pænt tæt, og man kan kramme hånden sammen, uden at man føler sig lukket inden. Og så kan man også bruge dem på sin telefon. Det er også rigtig godt, så hvis man lige skal til stævnet, skal tjekke startlisten eller et eller andet, så skal man ikke til at have handskerne af og sådan noget. Så dem er jeg virkelig glad for. Dem kan jeg glæde mig også til at prøve. Nå, så har jeg så købt et underlag mere, og det er også til Maserati. Men det er fordi Elias har så mange underlag, og det har Maserati ikke, og jeg bryder mig ikke om at dele underlagene, fordi jeg har før haft en hest, som har haft sådan en hudsygdom, infektion, tingling, sådan, hvor den får nogle knopper i ryggen. Og det kan godt smitte fra hest til hest, så jeg vil helst ikke risikere, at det skete med de to, hvis nu der var en, der havde et eller andet. Og Maserati har faktisk haft lidt før, så jeg ville ikke have, at Elias så fik noget. Så jeg har købt nogle underlag til Maserati. Og så har jeg, det har jeg faktisk ikke vist jer, men jeg har købt sådan et her. Jeg kan faktisk ikke finde ud af at udtale det, så jeg prøver bare at lade være, men I kan se det her. Det hedder det her. Det er nok spejlvendt for jer. Nå, det hedder Le Mio-ting. Ej, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, det er sådan et fedt underlag. Jeg har nemlig købt et i orange til Elias, og jeg har reddet med det til det der terrænstilstævne tingling i Kalundborg, og det er så lækkert. Jeg synes, det sidder så fedt og sådan nogle ting. Så jeg har købt et her i mørkeblå til Maserati, fordi han manglede et ordentligt underlag, og så synes jeg, at de har en virkelig god pris i forhold til, hvad man får for pengene. Og det ligger så godt. I kan se her, det er meget hårdt lige her, hvor gjorden og sådan noget er, så den ikke bliver slidt. Og så har den sådan en virkelig god, hvad kan man sige, holder-ting til gjorden. Og plus det, så har den sådan set nogle herinde, hvor du kan sætte dem separat. Jeg har mine fingre nede i nu, men de kan ligesom ikke røre hinanden, så gjorden simpelthen ikke kan glide for meget frem og tilbage. Og så sidder den fast, med de her sidder den fast oppe i de der ringe, der er oppe i sadlen. Så det er virkelig fedt underlag. Og det står der godt nok ikke nogen pris på, men jeg har givet 500 for det andet, jeg har i orange. Jeg tror godt nok, det er lidt mere velour. Det her er sådan lidt mere sådan hårdt udenpå. Men der fik jeg til 413 kroner, så det var faktisk rimelig billigt. Så. Og det skal han have på til sit første springstævne, som vi skal til på søndag, og jeg glæder mig helt vildt. Så der skal han i hvert fald helt klart have det her på, sammen med mine navy-gymnasier. Så, ja, har jeg mere. Jo, nu skal I se her. Jeg har faktisk hængende lige herovre, så skal jeg lige hente det. Jeg har købt, eller min far har lagt penge ud for mig, for den var lidt dyr. Men, og den er helt fantastisk. Jeg har købt sådan en her vest. Og det er ikke bare en airbag vest, selvom det ligner det her.
Det er faktisk en vest, hvor at der er indbygget almindelig springvest, og så er der så en airbag-vest udenpå, som så sidder ligesom indbygget i den. Jeg skal simpelthen få den op. Jeg kan få den op. Sådan der. Så som I kan se herinde, så har den de der lameller, som en almindelig vest. Og så udenpå, der er den ligesom meget plan, og det er så her, at airbagen er. Og så kan I se patronen her, og så den her rem, som så sidder sadlen med udløsersnoren i. Og det er virkelig fedt, fordi man kan spænde den sådan ind her i siden. Og hvad hedder det? Vi fik den sådan på tilbud, og det var virkelig fedt. Og så kan man få sådan en service til, så hvis nu man er faldet af og er bange for, at den bliver i stykker, så kan man sende den til England, hvor den kommer fra, og så kan de så tjekke den for en, for et beløb altså. Og så kan de så, hvis nu at airbagen for eksempel, der er gået hul i den, så dur den ikke mere, så putter de en helt ny airbag i og sådan noget, og det er virkelig fedt. Jeg håber selvfølgelig ikke, det sker, men hvis det gør, så er det rigtig fedt, at man ikke bare skal smide den ud, men at man kan ligesom få lavet den sådan, hvad kan man sige, repareret den, få lavet den nærmest som ny. Det er en point 20 vest, skal vi se her. Ja, jeg glæder mig så meget til at prøve den. Så nu skal jeg have solgt mine andre. Jeg har bare en almindelig vest, og så et airbag-vest udenpå normalt. Og det er bare så besværligt, fordi at det sidder ligesom og hopper lidt op af hinanden og sådan noget. Men det her, det er ligesom en vest, så det føles som om, man har en almindelig sikkerhedsvest på. Den er lidt større end den, jeg har nu. Men den er virkelig fed, så jeg glæder mig så meget til at ride med den i terrænet. Det er også meget nemmere, når den udløser, for så skal du ikke have 2 veste af, så kan du bare åbne den, og så er du fri. Man kan godt blive lidt mast i den der, når den sådan puster sig op. Så den er jeg så glad for. Jeg kan ikke huske præcis, hvad den kostede, men jeg tror, den kostede 4.100 et eller andet. Og det var på tilbud, normalt kostede den 5.600 eller noget. Så det er dyrt, men det er en fed vest, og jeg tror virkelig, den holder godt. Og så plus, at man kan jo ligesom få repareret den, hvis den går i stykker. Så den er jeg så glad for. Altså, jeg er glad for alle mine ting. Men jeg er rigtig glad for den. Nå. Noget andet, som jeg er så glad for. Jeg er glad for alt sammen. Men jeg er virkelig glad for, at jeg har fundet den her. Fordi jeg har ledt rigtig meget efter det. Og så er der ikke min størrelse, fordi jeg har sådan en besværlig størrelse åbenbart. Ellers så har jeg bare den, som alle har. Og jeg har søgt på nettet og brugt alt muligt. Og det er noget, der normalt koster sådan op til 5.000 kroner. De kan også godt være mellem 3 til 5.000 kroner, og det synes jeg var ret dyrt. Men jeg fandt denne her. Jeg skal vente den rigtigt. Som nogle af jer nok ved, så rider jeg internationale stævner nu. Og det vil sige, at jeg godt må ride med dressurkjole. Så jeg har købt den her dressurkjole fra Kingsland, og jeg har fået den til 2.200 kroner. Den koster normalt 3.750 kroner, så den var virkelig sat meget ned. Og jeg synes, den er så flot. Jeg bryder mig ikke så meget om at have sådan stævnejakker, hvor der er så meget sådan sten og bling på. Det er ikke så meget mig. Men den her er så fin, fordi den har de her sådan knapper her. Er der en lille bitte sten indeni. Men resten er ligesom bare sådan, hvis I kan se her, resten er ligesom bare lidt pynt, og det synes jeg er enormt flot. Så kraven er bare neutral. Og så er der også knapper herude. Og så elsker jeg, at det her det er ligesom bare er grå, og den er meget sådan stilet, sådan meget stilren. Der er ikke så meget sådan specielt ved den, som man sådan kan sige, men jeg er så glad for den, og den sidder virkelig godt. Og jeg glæder mig så meget til at prøve den, fordi jeg har tænkt mig, at jeg skal ride med den til Polen. Jeg skal nemlig til Polen i slutningen af april. Der tager vi til Polen, og jeg skal ride en lang etstjerne sammen med Laias. Og det er en international, så jeg tænker, at det bliver min debut for at have stævnekjole på. Men jeg elsker den, den er så flot. Og jeg har bare virkelig ledt efter en ordentlig dressurkjole, som er pæn og sådan noget. Jeg synes, den er helt perfekt. Jeg elsker, at den bare er stilren, for så passer den til alt muligt forskelligt. Men jeg er virkelig glad for den. Og jeg glæder mig så meget til at prøve den i Polen. Det bliver så fedt at ride med dressurkjole.
Nå, det var sådan set... Ja, det var det. Så har jeg faktisk ikke mere. Der har jeg godt nok lige til den vest der fik vi så 2 ekstra patroner til. De ser sådan her ud. Undskyld. Men ja, det var det, jeg har købt. Så jeg håber, I kunne lide den her video. Og hvis I godt kunne lide den, så må I meget gerne give den et like. Eller en synes godt om. Og så må I gerne kommentere på den, hvis der er noget, I godt kunne tænke at kommentere på. I må gerne kommentere den, hvis I kan lide den, og skrive det. Det vil jeg blive super glad for. Og hvis I har nogle andre videoer, I rigtig gerne vil have, jeg laver, så skriv det, og så får jeg lavet dem. Og ellers så, ja, tak fordi I så med, og vi ses i næste video. Hej hej!